Her er et eksempel på, hvordan man finder monotoniforholdene på et lidt mere besværligt eksempel, end det vi har kigget på før. Så jeg har stadigvæk oplyst en funktion. Jeg skal finde monotoniforholdene, og ligesom før, så startede jeg med at definere min graf, sådan her, og så har jeg også tegnet grafen, som man kan se her. Lige nu, der kan vi bare ikke rigtig se de stationære punkter, fordi grafen den løber ud af grafvinduet og kommer ind i grafvinduet, så vi skal først måske prøve lige at vælge et lidt bedre zoom. Så hvis jeg bare trækker i akserne, det skal man ikke gøre, fordi så zoomer den på begge akserne. Så i stedet for, så dobbeltklikker jeg her, og så må jeg bare prøve mig lidt frem, skrive nogle tal her, indtil jeg får noget, så det hele kan være der. Jeg kunne starte med at skrive 20, og jeg ser, det var ikke nok. Jeg er nødt til at zoome mere ud, så vi prøver til 50 her. Tilsvarende mangler jeg stadig at kunne se mit lokale minimum hernede i bunden, så jeg prøver at zoome ud. Nu står der minus 6, vi kan prøve os frem. Minus 50, det var ikke nok. Minus 100, det var næsten nok. Lad os prøve med minus 120. Så nu kan jeg se de to stationære punkter, lokal minimum og lokal maksimum. Så umiddelbart kunne man tro, at funktionen var aftagende indtil den her x-værdi her, og så voksende mellem de to x-værdier her, og så aftagende igen. Men ligesom før, så går vi herover, og så finder vi lige alle de stationære punkter, for at se, om der er nogen, der ligger uden for grafvinduet. Så jeg definerer f-mærke, og jeg løser ligningen f-mærke af x er lige med 0, og jeg kan se, at der er 3 stationære punkter. X lige minus 2, x lige 1. Det er de to, jeg har på min graf. Men der er også et mere i x lige med 16. Så jeg er altså nødt til at zoome ud på x-aksen, så jeg kan se det sidste punkt, der ligger i x lige 16. Så jeg skal sådan lidt længere end 16. Vi kunne for eksempel sige 18 her. Og nu kan vi så se problemet, at jeg er også nødt til at zoome længere ud på min y-akse. Og det kan godt være, at jeg får brug for at zoome rigtig meget ud. Vi kan starte med at bare lige skrive minus 1000. Det er stadig ikke nok til, at jeg kan se bunden af grafen. Så hvad med minus 10.000? Det er, begynder vi at nærme os måske. Så vi skriver, hvad skal vi prøve? Minus 12.000. Nu kan man se, der ligger et stationært punkt her også. Ikke? Så der var det første stationære punkt her, det andet stationære punkt, og det tredje. Jeg kan godt prøve at zoome lidt mere ud. Minus 13.000 måske. Og så kan jeg lige flytte min graf lidt, så jeg kan se de 3 stationære punkter. Og ligesom før, så kan jeg så finde det stationære punkt, og det der ved hjælp af minimumsværktøjet, og det her ved hjælp af maksimumsværktøjet. Og det, som jeg egentlig har brug for her, det er jo bare at se. Her er den aftagende, her er den voksne, her er den aftagende. Og i virkeligheden så har jeg jo allerede fundet de stationære punkter herover. Så vi sammenligner med grafen, at den starter med at være aftagende, så voksne, så aftagende, så voksne. Så kan jeg lave min konklusion, som man kan se her.